Har du hørt om Columbus? Columbus. Ja. Er det ikke ham, den opdagelsesrejsende? Jo. Men jeg tænker nu på børnehaven Columbus. Nej, den har jeg ikke hørt om. De har deres egen bus. Den er grøn. Og så er den fyldt med glade børn. Vildt. Det er en natur- og skovbørnehave i Silkeborg. De kører derhen, hvor der er højt til loftet. Ligesom her på savannen. Ja. De kører ud i naturen. Det lyder rart. Og de bruger naturen som deres legetøj. Den børnehave lyder til at være god. Det er den også. Og der er plads. Plads til alle. Det er da helt ærgerligt, at man ikke er barn længere. Ja, måske. Svedigt.